De skal bare lige have nogle freezes i gang, og så... Bare... Det gør jo, det jeg fik ikke Dark Harvest, du. Andre gør jeg, du. Jo, jo. Kind of retarded. Okay, farvel. Jeg tror faktisk ikke, det vil ramme. Nice. Jeg tager også nu der. Hent tower. Jeg har taget halvdelen af hans tower deroppe og død tre gange. Fik en dårlig velfri. Åh, jeg missede bare et ord. Sæt bort, eller? Nej, det er jeg. Jackson, du er fint, jeg elsker Hexie Gullible-planer.
Hvorfor er det ikke fucking bedre? De mister ikke tower, de mister ikke tower. Prøv at se det! Ah, dammit. Prøv det der build du har. Det er så OP. Ej, pis. Hvis du var blevet der, havde jeg måske overlevet dig. Men jeg ser altså. Jamen, jeg var ved at få fresh. Nej, han er sjov. Okay. Så nu kommer okay. Jax også. Ej, det er irriterende. Okay. Okay. Må gerne have. Jeg siger ikke alle er der, men alle er der. Jeg der er 80. Der er kun 5. Okay, er du klar? Prøv at kigge med. Jeg har 2 hektik vulnerable, så er du fucking klar? Er du klar? Men like... Er du fucking... Okay, det var meget godt sat mig, ville jeg bare lige sige. Se, det er Echo der, han giver mig hektik vulnerable. Se, nu har jeg 2 igen. Jeg one-shot bare ikke. Du kan ikke gøre noget. Oh my god, den skede. Vent om mig. Okay, jeg misser bare alt. Det er fint! Der er en lille Echo der. Han skal dø, skal han ikke? Skal han ikke lige dø? Han dør lige lidt. Bare lige lidt. Han skal... Jeg må kille Putin. Hvordan om hun freezer, så siger vi. Det gør nu til. Når vi tager jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke. Det er så broken. Jeg sværger. Help me. Nasi, help me. Hvad gør du, står hjælp mig. Men jeg gider ikke. Kan jeg godt se. Holy. Jeg kan godt se, at du dør nu, kan jeg ikke. Jeg kan se i fremtiden. Du er død. Dår, den er... Ja. Meget vulnerable, dog. Fordi... Nej! Du nåede ikke engang at få det, fordi med dumb babe. Vel. Nå, junglen er død, så Åh, han fik mig sit ult. Og MV sidder nede, hvis det kan. Jeg tror ikke, han har smite op, og det vidste jeg ikke. Så er lige ved på mig til hvis. Åh, hun er lav. Jeg er om Danny. Ikke så også. Sådan. Jeg har ikke stået TV. Hvad er det, hvad? Jeg mener, jeg har den her, bare lige. Jeg ved det. Kan du? Nå, jeg fik den for Jane. Please ikke dø, Victor. Jeg dør. Så du ikke, gjorde du? Vi kan godt beskytte tårnet, kan vi ikke? Hvis de ikke når at finish, inden du respawner, så har vi. Vi skal ikke tabe. Nej. No. Oh my god. CG. Det var et sjovt game. Mhm.